Hvad så Sam, og velkommen til den her video. Og velkommen til mig og kanal. Og i dag... Daniel, hvad er det, vi skal i dag? Sover du? Daniel, hvad skal vi i dag? Vi skal spise mad, der starter med S og D. Og jeg skal spise mad, der starter med S. Og du skal spise mad, der starter med D. Kan du ikke lige stoppe med at filme i 2 sekunder? Man kan se mit bælte. Velkommen. Og jeg skal nemlig altid huske cykelhjelm, børn. I skal altid huske cykelhjelm. Vi kommer tilbage, når vi er i lille. Velkommen. Simon, han kan få sour candy. Skal jeg have det? Ja. Okay. Der får vi lige noget med til mig. Dick, hvad hedder det? Dickestips. Okay, Simon kan simpelthen få sour cream and onion. Så det er jo for at lave 2 snacks her. Ja, vi har 2 snacks. Eller Daniel skal også lige have en nu. Okay, jeg synes, det er så dumme. Det er min sidste snack. Så jeg har sour cream og de der sure slik nu, og Daniel har dumme og sådan nogle kiks, så nu er det sådan... Okay, jeg skal simpelthen have 2 donuts til morgen. Ja, til morgen. Så det er jo lækkert. Og lige en af hver. Så nu prøver vi lige at finde noget til mig. Nu skal jeg have nogle skyer til morgen. Jeg skyer til morgen. Okay, den er rimelig tung. Okay, bare lægge den ned, du forskynder. Nej. Okay, Simon, han tager sådan en solbær til drik. Til... Okay, Simon, han får sådan en salat. Jeg får salat. Ej, hvor heldig. Han skal have et eller andet, hvad hedder det? Dannebrogstang. Til frokost. Og han ved, hvad det er, men vi skal også udfordre lidt. Til aftens. Nej! Okay, nu er vi færdige, men vi til aftensmad, så skal vi altså lige et andet sted. Jamen, vi skal lige... Sådan, det ser simpelthen ud. Vi mangler aftensmad. Det gør vi i en anden butik. For satan, nej, for satan. Nu skal vi simpelthen have morgenmad. Og vi skal jo have det, vi har købt. Og til aftensmad, så er det hemmeligt, hvad vi får. Det er noget helt specielt. Ja, det har jeg ikke set endnu. Så det får vi først om aftenen. Så I ser lige, hvad vi får til morgenmad nu, som starter med S og D. Nu skal vi have vores morgenmad. Nu skal morgenmad. Jeg har skyer. Og jeg har 2 donuts. Åh, det er lækkert det der. Så den usunde side over med mig her. Skyer, det er sundt. Og til frokost får jeg også en kage. Det er en dag med jordbær og donut, skovbær. Donut. Det starter med A. Jeg kan fandme ikke åbne den. Skyer. Det starter med S. Og det er S. Altså, ja. Jeg vil bare smage min donut. Ja, den er ikke veldig god. Det smager sgu fucking godt. Jeg skal lige smage det. Slap af. Faktisk ikke det bedste, men jeg overlever. Så det var vores morgenmad. Man skal selvfølgelig også have noget at drikke. Og der har jeg valgt solbær. Det kunne vi finde ud af mig. Men han får drikket jo godt senere. Så jeg må overleve. Og jeg simpelthen ikke så vildt. Nej! Ej. Det skal sgu da med vand! Lad mig lige smage. Ej, der bør kylling. Så nu skal jeg drikke det her, og så skal vi bare se til den næste frokost. Okay, nu er vi simpelthen færdige med frokosten. Eller nej, med morgenmaden. Så vi venter bare til frokost.
Så ja, vi kommer tilbage, når det er frokosttid. Nu skal Maja den have frokost, og vi er lige... Jeg er simpelthen rimelig sure på en dag nu. Vi er lige skændt. Nå, men til frokost, så skal jeg have sådan en dannekulisfibbe. Og jeg skal have salat. Så det er igen, her er den sunde side, og her er den usunde side. Vi starter lige med kylling. Velkommen. Smager det godt, Simon. Skal du blande alt sammen sammen? Jeg skal lige blande den alt sammen. Nu skal jeg teste den her. Kan du spise alt det der? Der er syltetøj herinde. Smager så fint. Så det var godt mad. Det kunne jeg simpelthen ikke lide. Vi kunne simpelthen ikke lide vores frokost. Så vi har spist rimelig let faktisk. Så vi tænker egentlig... Vi var helt ikke så sultne. Så vi kommer tilbage, når det kigger, hvor lidt jeg har spist. Og mig. Ja. Så nu kan vi spise alt det der, fordi vi er heller ikke sultne. Så, og det smager ikke så godt. Men, vi kommer tilbage, når det er aftensmad tid. Velkommen. Okay, nu skal vi simpelthen fortælle, hvad Dan skal have at spise. Ja. Og det er faktisk rimelig lækkert, fordi... Og simpelthen skal jeg også have noget lækkert. Og vi starter lige med Dan, vi skal nemlig ud og hente durum. Fordi det starter med det. Ja, vi har... Angel. Ja, og vores mor har allerede købt sushi til mig. Okay, det... Nu har vi fået durum. Eller Dan. Jeg har fået durum. Det er sushi. Og det er det durum. Tak fordi jeg gør så med på den her video. Jeg håber, at I like og subscribe. Tryk på klokken. Det var bare lige en video, hvor vi kun spiste S-mad og D-mad. Tak fordi I har været med på den her video. Husk at like og subscribe. Vi skal like den her video.